Hertz gegen Berlin. Jeg tror ikke på, at vi når det. Ikke hvis vi også, vi skal helst gerne være lidt varme bare mod det andet team nu. Jamen, Det er jo det hold heroppe, så. Jeg vil sige, jeg ved, han er rimelig okay. Altså, den er lidt svær, fordi... Vi ved jo ikke med timing, jo. Spørg, hvornår er I op? Vi kommer jo, altså hvad er klokken nu? Den er 6. Og hvis de andre ikke er, de ikke i gang endnu, eller hvad? Ja, nej, de skal spille. Jo, de er i gang med BO3. Altså. Hoppe ned igen. Hvad sker der for den der computer? De er i gang med en BO3 lige nu. Og en BO3 mere. Her, Anders. Så I TS, eller hvad, Anders? Bare sige nej til ham der. Kan du invite til Frederiksberg Esport? Ja, det gør vi her. Vi fikser det hele. Han skal bare lige spille færdig nu, for ellers så bliver han bliver bandet. Hvis han ikke spiller nu, men bare lige huske fugeben, ikke? Skal I sidde i TS samtidig, eller hvad? Andersen? Det er bare, om I sidder på TS træning samtidig. Eller hvad? Bare lige så du ved, den streamer. Kan du ikke bare... Nå, ja, okay. Hvis du kommer ud på skrivebord, så ham der duen der, kan du bare skrive nej tak. Ikke i dag, det har vi ikke tid til. Er det federe? Tak. So. Selv på en computer og det hele, altså. Det svarer vi ikke. Nu skal spise nogle af dem her, så det bliver lidt... Det var heller ikke så længe, skat. Så går vi lige ind og får justeret det der. Skifte tøj og sådan noget. Så skal vi gøre det nu? Det er der tid til. Team Hans alligevel er hacker. Hacker ikke, det er lige hvad vi gør. Tak. Der er en opsætning. Der er opsætning. Den er aktiveret til LOL, men... Virker den ikke nu? Bare lige husk at rette det tilbage, tak. Ja, hvordan var gør jeg det? Det er lige meget, jeg går ind og sætter standard sims på. Ja.
Thank you.
drikke kokke. Ja, jeg kan godt. Ja, mente det.